What's going on, guys? Snake PP123 here, and I am back with more survival games. Don't survival games, men. Dog ikke survival games, men hvordan jeg styrer mit tastatur, som der snart bliver til et keyboard. Så ja. Basically, I'm gonna show you WADS. WADS. Altså det med nej, det var faktisk godt i det. Tallene her. Og hvis det er sådan, jeg ikke kan se det på min så ja, det her nede i PvP, og så kan jeg se, hvordan jeg sådan styrer min så skal du ind til styrer min men jeg har jo ikke sådan en smartbox til det. Der er en efter mig. Okay, let's do it. Jeg siger de her ind og så fik jeg lige en mushroom. Så viser jeg shift over. Det er godt. Så tak for ja, det. lad os se, om vi kan dræbe en hacker. Ja, der kommer selvfølgelig også survival games. Jeg har prøvet på at recorde, men det gik galt på grund af, at jeg optager min Huawei, som jeg lige har fået i dag, og min Instagram, der skal nok komme i description, så ja. Og vi spiller på en server, der også kommer i linket, eller description, eller så beskrivelsen, og ja. Lad os se, om vi kan flikke mig, så der siger han epic, bum. Shit. Og han er så ikke særlig epic, på grund af, han er så hacker. Lad os se, om vi kan få, lad os se, om vi kan ja, okay, vi fik ham. Jeg har 10.000k. Okay, hvad skal de her, der er fuld soap her. Jeg har nu, men nu skifter de op ad trappen, der er ikke noget, jeg er der. Stop. Noob. Okay. Det bliver lige stille på grund af, jeg skal lige ud i der. Jeg var ikke klar på, at den kom. Please. Okay, der er et vi skal lige være klar til at slå team of 2. Sådan. Fordi det var med, at caps lock til What is Care. Jeg kiggede på serveren. Jesus. Så gjorde et fucking giant. Men i hvert fald Ninja PvP, han er hvis I kender ham, der kommer en link i hans description, og han er helt vildt sick. Shit. Ninja PvP flikker mig måske. Jeg havde selvfølgelig en slange PvP, så det skal nok gå der. Ja, jeg fik ham. Men i hvert fald, tak fordi I så med i den her video. Vi ses. Vi ses en anden gang, og vi ses, og hej.